I vinterferien er der endelig tid til at give børnene et skud kultur. Kom og prøv kræfter med Museum Vestjyllands mange ferieaktiviteter. I Holbæk kan I høre om livet som sømand og smage beskøjter og det hele. I Kalundborg kan I blive pilletrillere og smage den hostesaft, som Christian den 4. fik. I kan male jeres egne muselmalede kopper i Sorø. Lære at beskytte jer imod trolde og varulve i Ringsted. Og de modebevidste kan designe perlekæder, bælter og bånd i Slagelse. I Odshavet kan I lave drager, regnmålere og gå med metaldetektor. Det er i vinterferien, det hele det foregår, og det er for børn i alle aldre. Vi ses i Museum Vestjylland.